Okay, der kom lige en. Jeg fandt så ud af, at jeg skal fjerne det her. Det er meget underligt det her. Men jeg er stadigvæk gammel brænde. Så det der, det der, sådan der. Og så laver vi lige en crossbow. Hvis jeg kan huske, hvordan man laver sådan en. Der er min crossbow YouTube. Og jeg har en tosse ved siden af det, som bliver ved med at larme. Sådan der YouTube, så har vi lavet en hakke. Så er det ude at undersøge verdenen. Og hele verden. Ja, måske laver vi en anden vej. Men jeg skal ikke, når den kommer i det her del. Og selvfølgelig, hvis vi laver min farm. Jeg ved godt, det er meget tåbeligt, men ikke når vi står noget mine hele tiden mangler med. Nej. Pumpgun shell. Pumpgun. Bronze. Underknife. Det må være en pind. Og noget andet et stykke jern. Ja, jeg kan huske det. Fireaxe måske. Jeg må se. Men sådan der. En fireaxe, den er altid god. Men tilbage til optagelserne. Det er noget lidt besværligt det her. Så vi ses. Men lad mig nu se YouTube. Shotgun og shotgun show. Så er vi flyttet på YouTube. Flyt på vores midlertidige base. Og den larm, vi hører i baggrunden, skal I ikke tage af. En flyvende hund. Mad. Hopper vi ned ad minen igen, YouTube. For at lægge en sovepose, som jeg tog her for lang tid. Bare så ved jeg, hvor mit hjem er. Så er det wow, det er lidt underligt, synes jeg. Ja, vi skal godt nok til at skynde os lidt. Okay, det har jeg simpelthen mere mærkeligt.
mange knapper, man kan trykke på. Husk, at vi skal skaffe noget træ i YouTube. Inden jeg bliver slagt af en zombie. Det må gøre ondt. Ja. Det er meget nice, det her. Det er meget godt YouTube med det her. Lad mig nu se YouTube. Hvorfor bliver jeg ved med at se YouTube, når jeg bliver ved med at glemme det? Ja. Ja. Interessant. Lad os se YouTube. Vores base er lige der, men måske rykker vi den. Det er da sådan en god idé. Ui, masse træer og blade og sådan noget om det packs. Ja. Lad os sige, at der var slutningen på pakke 1 af min, eller pakke 2, eller pakke 3, eller pakke 4, jeg er ligeglad. Jeg kan ikke huske det lige nu, nemlig. Så lad os sige, det var det bare denne gang. Ses.